Spildevand fra huse og industri indeholder store mængder organisk stof, kvælstof og fosfor. Udledes det til vandmiljøet, kan det føre til iltsvind og fiskedød. Det er derfor nødvendigt at opbygge et rensningsanlæg. Mekanisk rensning. Spildevandet løber først gennem en rist, som tilbageholder de større dele. Ristens fangst kommer i en container og ender på en kontrolleret losseplads. Spildevandet fortsætter over i en todelt tank med sand og fedtfang. I den ene tank blæses luft op fra bunden, så sand og andre tunge dele falder til bunds. Herfra suges det op i en container og køres på lossepladsen. I den anden deltank holdes vandet i ro, for at fedtstofferne kan samle sig på overfladen. Fedtstofferne skrabes over i en brønd og pumpes herfra over i rådnetanken. Kemisk rensning. I forklaringstanken bliver hovedparten af fosfor fjernet. Det sker ved at tilsætte jernklorid. Jernkloridden opløses i jernioner og klorioner. Jernionerne reagerer med fosfat i vandet og danner jernfosfat, som udfælder på bunden. Klorionerne bliver i vandet og udgør ingen miljømæssig belastning. En del organisk stof bundfælder sig også. Jernfosfat og organisk stof skrabes sammen, hvorefter det bliver pumpet over i rådnetanken. Biologisk rensning. Spildevandet indeholder stadig store mængder organisk stof og kvælstof. For at få det organiske stof nedbrudt, blæser man i procestanken luft og dermed ilt op i vandet. Derved kan bakterier i vandet via deres respirationsproces nedbryde det organiske stof til kuldioxid og vand. Kuldioxid er en gas, som bobler op i luften. Kvælstoffjernelse. Indholdet af kvælstof i spildevandet fjernes ligesom det organiske stof ved hjælp af bakterier. Og det sker også i procestanken. Til at starte med findes det meste kvælstof som ammonium i vandet. Ammonium stammer primært fra bakteriernes nedbrydning af kvælstofholdige organiske stoffer, især proteiner, samt nedbrydning af urinstof. Ved at tilføre ilt stimuleres en særlig slags bakterier, som skaffer sig energi ved at omdanne ammonium til nitrat. Processen kaldes for nitrifikation. Ved at lukke for ilttilførselen bliver en anden slags bakterier aktive i stedet. Det er de denitrificerende bakterier. Disse bakterier lever også af organisk stof i vandet, men benytter nitrat som iltkilde i deres respiration. Derved omdannes nitrat til frit kvælstof, som bobler op i luften. Tilbage i spildevandet er kun bakterier og lidt rester af organisk stof. Det meste heraf bliver fjernet i efterklaringstanken, hvor der igen sker en bundfældning. Det bundfældede slam skrabes sammen på bunden, og det meste pumpes over i rådnetanken, hvor det omdannes til metan, som bruges til varme- og elproduktion på rensningsanlægget. En mindre del føres tilbage til procestanken som aktiv slam, der kan stimulere processerne her. Det rensede spildevand kan nu flyde ud i vandmiljøet, uden det gør skade.